sammen, hjertelig velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Freewheel og skal spille noget Prisons. Så lad os bare komme der. Som I kan se over i højre side, kan I nok se, men Crack, du har jo masser af penge. Ja, nu skal jeg forklare det. Det er fordi, jeg har spillet herinde lidt før. Jeg har faktisk været oppe i B. Men hvordan skal man sige det? De rankede, fordi at mig og nogle af mine venner, som ikke var i B, verden løber godt nok langsomt. Og ja, så det er en grund til at jeg har så mange penge, og det er nok også grund til at vi nok ikke kommer til at være i C så lang tid. Men jeg synes Freewheel er en super fed server, og alle jer der spiller ind på den, super fed server. Men i hvert fald, vi skal have skaffet os en selv, og i det her afsnit skal vi have skaffet os en selv, og måske også ned og sælge. Det skal jeg lige tænke over. Det er da træls, mand. Jeg kan ikke finde en selv. Men i hvert fald, jeg optager den her sammen. I dag der optager jeg rigtig mange videoer, fordi at i en video som kommer ud i dag, Kid PvP, der siger jeg, at vi har lige fået sommerferie, så det var super. Og så hvis det er, at jeg kommer ud på det, at jeg kommer til at optage så meget i sommerferien, så har jeg noget at lægge op til jer. Så lad mig lige se. Men i hvert fald, jeg tror lige, jeg klipper. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det behøver jeg ikke. Vi kan så snakke lidt imens. Nå, men jeg bliver rigtig glad, hvis nede i kommentaren I gad at skrive om nogle serier, som I synes, jeg skal køre. Noget I godt kunne tænke jer at spille, en server jeg kom ind på. Så gør jeg 3 dage. Okay, det her er en syg celler. Nej, broken. Okay, det kan godt være, at vi skal ned og bette lidt. Oh my god, jeg håber, der ham der mistede den her celle. Der kan man åbenbart ikke plante. Oh my god, man. 28 brød. Nej, det er da løgn. Hvorfor fanden kan jeg aldrig replante? Nå. Det ligner faktisk, at vi godt kunne ranke op i næste episode. Det ligner det, men lad os nu lige beholde roen lidt. Det ligner i hvert fald, at vi skal ned og have. Hvorfor ligger den her deroppe? Sådan der. Okay. Pænt base start, det må jeg skulle sige. Jeg synes, nu skal jeg lige se, hvor min celle ligger. Den ligger på øverste etage, og hvor i forhold til danske spil, hvor ligger den så? Og ligger den tæt på Black. Ja, okay, Black ligger lige derovre, og den spil lige derovre. Jo, vi kan godt til risikoen at løbe med, hvad skal vi sige, 5 poletter. Ja. Yeah. Synes ikke, vi skal... Hvor ligger den nu? Oh my god.
Nej. Det er så typisk. Jeg kan aldrig finde min celle, når der er købt en. Der var den. Okay, så... Boom. Et Texet gear. Det laver vi senere. Men i hvert fald så... Jeg mundler om. Okay, hvad starter vi med? Jeg synes bare, vi skal tage 4 dias på liter. Så har vi ikke så meget mistet igen. Men på den anden side, så har vi stadigvæk ret meget mistet. Så tager også lidt svær med, og det der. Sådan. Men i hvert fald, som sagt, nu skal vi bare ikke dø, ikke dræb mig, jeg bliver så, virkelig, okay, nu spiser vi lige noget mad, kom så, jeg ved faktisk ikke engang, hvad der er priserne her. Jeg gamblede ikke, det var, jeg var i beta. Nå, det var lidt. Og I kan nok se, jeg har ikke Mad Chemist range. Wow, der går nok meget lag lige nu. Jeg har ikke Mad Chemist. Hvad giver den? Den giver gode penge. Det er sådan der, vi skal have det. Nå, men vi har næsten, det er helt vildt. Wow. Okay, jeg tager imod alt er profit. Hvis der er en af den, som har haft den her selvlov før mig, ser med nu, så... jeg var en datter. Jeg var blevet stiktosset, hvis jeg havde glemt at købe data til min celle. Jeg hader det. Fordi jeg glemmer det altid. Men nu har jeg købt 3 dage, og lad os se om vi ikke er ranket op inden for 3 dage. Okay, det er den. Det er den tredje nederste. Så, jeg tænker lige, vi kunne sådan set sagtens rank op i den her episode. Men hvorfor filmen kan ikke replant? Okay, der. Sådan der. Okay. Vi tager risikoen. 33 brød. Okay. Og som I nok kan se i nogle af mine andre videoer, jeg er elendig til PvP. Fuck. Så jeg håber, at vi kommer til at skulle undgå det. Ja, det skulle vi. Yes, vi er nede, drenge og piger. Alle sammen første afsnit, og vi er nede med 33 brød. Nej. Jeg ved ikke, hvad der skal ske, mand. Jeg vil næsten ved med, at vi ikke er hernede mere end 2-3 afsnit. Så ranker vi op i B, og så selv. 33 brød. Er du gal, mand? Det er meget. Det er virkelig meget. Vi har 2 brød tilbage. 1, 2. Hvor mange penge har vi? 39. Går den op til 40? Nej, ja, det gør den. 10.000 drenge og piger. 10.000 mangler vi. Og det er første afsnit. Nej. Hvad skal der ske, mand? Hvad skal der ske? Altså, det her, det skal I altså hit den der like-button. Og hvis der er I nye på kanalen, subscribe. Det er helt sindssygt. 40.000 i første afsnit. Jeg ved godt, jeg havde 27.000. Jeg kan slet ikke tale lige nu. Jeg er helt munden om. Okay. Hej med jer. Run! Er der nogen, der jagter? Okay.
Okay, drenge og piger, det her bliver nok et virkelig kort. Jeg havde sådan tænkt, vi skulle være nede i sådan 100 afsnit. Men i hvert fald, drenge og piger, det er blevet et lille kort afsnit, så vi ses. Hej hej.